Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en Royal High-video. Og der er altså noget, der er mega efterspurgt, og det er, at jeg har Trendnik med til Royal High. Og derfor så har jeg altså sørget for, at Trendnik hun kommer ud fra toilettet lige nu. Hej! Hej! Var det en god toilettur? Ja, ja. Okay, lækkert nok. Jeg vasker lige hænder, ikke? Det er en god idé. Ja, tak. Jeg synes også, det er en super god idé. Ja, det skal man altså huske sådan noget. Ja. Du behøver ikke kravle på håndvasken. Det er mærkeligt. Ja. Jeg kan ikke nå, ellers det er en meget stor håndvask. Nå, okay. Jamen, så kan jeg godt se, at det giver mening. Men inden vi sådan lige går helt i gang og sådan noget, ikke? Så kunne jeg godt lige tænke mig at høre, hvad tror du kunne være den bedste grund til, at folk ikke subscriber til kanalen? Det må være, at de glemmer det simpelthen. Glemmer det? Det er sådan en god video. Hvordan kan man glemme det? Okay, jeg kan godt se, hvis det er en god video og sådan noget. Så er bare sådan, hvad er en god video? Jeg skal huske at like. Og så glemmer man at subscribe. Det kan jeg godt se. Altså, jeg var mere ude i sådan noget, et eller andet med, at der måske, de har en hund, som har spist abonnerknappen eller et eller andet. Det kunne også godt være. Fordi det ville være forfærdeligt, ikke? Sikke en katastrofe. Jeg tror faktisk, det er lidt det. Ja. Men hvis... er du mega sød? Er jeg sød? Jamen, det er tøj på. Nå, tak. Jeg synes også, dit tøj er sødt. Tak. Jeg har ikke rigtig andet. Nej, okay. Men mens vi lige går over til Sunset Island, så vil jeg da lige sige, at hvis ikke I har en hund, som har et jeres abonnerknap, så husk da lige at gå ned og trykke på den. Også ind på Trendnik's kanal. Hun har også en. Den er også super flot og rød og skinnende. Så hvis nu hunden har spist Bedunas abonnerknap, så husk også lige at gå ind og tjekke, om min er der. Ja, nemlig. Lige, det er jo ikke sikkert, at den har spist begge to, vel? Nej, og så ellers, hvis den har spist den, så er det med ud på gåtur i morgen, og så samler vi op undervejs, okay? Ja, det må være sådan der. Nu bliver det mærkeligt. Ja, vi ses derhen. Ja. Yeah. Runden er lige startet, og vi når lige at skrive os på som de vilde dyr, vi nu er. Eller som de vilde dyr, som vi bliver til. Fordi temaet, det er dyr, og jeg vil hedde Miss Sofa. God idé. Ja, yeah. Hvad hedder du? Det finder du ud af. Okay. Skal vi måske lade være med at kigge på hinanden, mens vi klæder os ud? En rigtig god idé, men så skal du lade være med at gå hen og tage mit spot. Halt, det var mit spot. Jeg stiller mig altid herover. De har lavet flere ting. Alt er færdigt, der ikke er der. Nå. Ej, det mindes altså. Der er kommet en pirat et eller andet sted, så du skal passe lidt på. En pirat? What? Er der nogen, der har sejlet her? Prøv at kigge. Nej, jeg må ikke kigge jo. Men jeg har ikke taget noget på endnu. Nå, jeg tager lige alt mit af. Ej, så gider jeg ikke se. Så skal du ikke komme herhen. Jo. Den er fin nok. Skal ikke. Jeg har stadig tøj på og hår og alt det der. Hvor er piraten? Ja, piraten er her ikke, men prøv at se. Det er jo bare en båd. Den piraten har svømmet hen i. Men... Gå hen og tage noget tøj på. Ja, det gør jeg. Nu har du forvirret mig mere end højst nødvendigt. Du skal bare være et dyr, ikke en pirat. Glem hvad jeg sagde. Nå, jeg er et dyr. Hvis du kom tilbage som en pirat. Hey. Jeg glemte, hvad temaet var. Ups. Jeg er et piratdyr. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg skal være for et dyr. Men jeg vil godt nok være god som kaptajn. Men det var ikke det, du skulle være. Nej, men det kunne jeg have været. Ja. Jeg har en dæmonhale. Det kunne måske bruges til noget. Jeg tror, jeg vil være et får. Sjovt. Eller sådan noget. Nå nej, det må jeg måske ikke sige. Var det dumt sagt? Må man ikke sige sådan noget? Det ved jeg ikke. Hvad nu, hvis du ville have min idé? Men jeg kan da godt lave... Jeg vil være et får nu. Nej, du må ikke være et får. Det er mig, der er får nu. Jeg ved ikke, hvordan man er et får. Jeg så bare noget, jeg havde. Og så tænkte jeg, det virker som en god idé, men jeg er ikke sikker på, at folk kan se det. Nej. Ej, jeg må have noget med print på. Ja, det er nok det, jeg må. Jeg er ikke det et får. Det bliver nødt til. Jeg er noget andet, alt andet end får i dag. Jeg tror, jeg vil være en bjørn. En bjørn. En bjørn. Er der ikke noget, der hedder animal print eller et eller andet? Det er der bare ikke. De har fået nye ansigter. Ja, og der er også kommet nyt hår flere gange. What? Ja. Det er totalt sindssygt. Jeg havde sådan lidt regnet med, at der var tigerstriber, og det føler jeg ikke rigtigt, jeg kan finde. Jo. Ja. Har jeg tabt nu? Ja, det tror jeg. Man. Nej, jeg ved, hvad jeg skal være. Jeg skal være et dårdyr. Ej! Det var min idé! Nej! Fordi du så make-up'en? Nej, det var fordi, jeg hørte dig sige det. Hvad? Nu er jeg forvirret.
Jeg sagde kun, det var min idé, fordi at du lige sagde det. Nå. Det var slet ikke min idé. Var du dum? Ja. Ja, det var mega dumt sagt. Ja, nu troede jeg lige. Så var jeg ved at finde ud af, men så er jeg bare en bjørn alligevel. Nej. Det var mig, der var dum, og jeg var en idé-tyv. Det må ikke være en idé-tyv. Nej, det var også dumt. Det var dumt at man tænkte sådan. Det skal jeg lade være med. Ja, helt ærligt. Det var en god original idé. Tak. Jeg vil være en fisk. Okay. Fordi det er sådan set det eneste dyreprint, jeg kan... Nej, jeg har en idé, og du får det ikke at vide. Hvad? Jeg vil have det at vide, hallo? Nej, jeg siger det, når jeg viser det frem. Åh ja. Jeg skal være... Jamen... Okay, du må ikke tage min idé, vel? Nej, jeg har jo sagt, hvad jeg er. Ja, okay. Jeg er en påfugl. Nice. Ja. Yes, queen. Men hvordan jeg bliver det? Jeg har en kjole, og jeg har et print. Resten, lidt i tvivl, fordi... Altså, jeg vil sige, at en påfugl, den har ikke de horn, som jeg har fået på her. Nej. Jeg kan tage sådan en sejn her. Jeg væltede! Wow. Hvorfor vælter du? Jeg ved det ikke, jeg tog bukserne af. Tog du bukserne af? Nej, vil du ikke? Det kan jeg ikke, jeg må ikke kigge på dig, og du må ikke kigge på mig. Jeg har ikke nogen ben. What is going on? Nej. Jeg har forladt min krop, Petuna. Oh man. Jeg har ikke tid til det her. Det er fjollet. Hjælp. Det har jeg ikke tid til. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg flyver nu. Min krop ligger stadig i vandet. Jeg kan flyve hen og... Petuna, jeg tror altså, jeg er død. Men har du det mindste noget at klæde dig på? Nej, jeg har ikke nogen ben. Ej, jeg føler altså ikke, det går så godt, som jeg havde håbet på, at det ville gøre det her. Same. Altså, det kan jeg godt forstå, ikke? Jeg kan godt forstå det med dig, men jeg står og burde være god og alt det der. Hvis du siger brown eyes og skvuler sådan en del ned, så er der en masse fisk i ansigtet. Jeg er jo ikke en fisk. Du sagde, du var en fisk. Ja, og så skiftede jeg mening, fordi jeg ville være en påfugl. Nå ja. En fiskepåfugl. Ja. Jamen, så er jeg en fisk, fordi jeg kan tydeligvis ikke have ben på. Wow, day two. Jamen, jeg kan ikke gøre noget, mand. Ej, det er fair nok. Du er velkommen til at tage mit skrald. Tak. Body types. Hvad hvis jeg tager den her? Jeg fik nogle ben! Men det ligner ikke rigtig mig, vel? Der er noget her, der ikke fungerer, som det skal. Vi har et halvt minut tilbage, og mit hår, det dur ikke. Altså, intet på mig dur. Okay. Så er jeg mere rolig? Det er ikke fair. Nej. Ej, jeg vil også have vinger på. Nej. Kan man få påfuglevinger? Oh my god. Nej. Oh, det her det er helt forfærdeligt, Beduna. Jeg har 5 sekunder. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Man kan ikke få påfuglevinger. Jeg har spildt min tid. Kan jeg lige nå at skifte vinger så? Så tager jeg lige naturvinger på. Er det pænt? Er der nogen, der kan se, om det er pænt? What? Der er mega mange, der klæder sig som pandaer. Hvorfor har jeg ikke tænkt på det? What? Det er jo så dumt. Det er lidt dumt, ja. Ja. Hvad laver du? Hvad er det der? Jamen, jeg kan ikke gøre noget, mand! Din arm sidder ikke fast på kroppen. Hallo, du kan ikke gå der og skifte panda. Det er tarveligt. Alt det tøj, jeg fandt før, det er væk. Jeg sværger, jeg har glemt at tage ben på. Jeg havde ikke nogen ben lige før, så det her det er total progress. Ja, okay. Man må godt skifte ben, hvis man ikke har nogen ben, ikke også? Må man det? Ja, fordi jeg havde ikke ben. Det var vigtigt, at jeg havde ben. Ja. Okay, jeg er totalt snydt nu. Jeg er ligeglad med, hvad dem, der står der, de siger. Altså, jeg kan ikke se nogen. Er du stadig ude i vandet? Nej, alle er bare usynlige for mig. Men nu står du op. Du er faktisk rigtig pæn. Jamen, det er da, fordi jeg lige har skyndt mig jo. Du er væltet. Jamen, det gør jeg, når jeg skifter sko. Det er sjovt. I det mindste har jeg mine ben på. Det havde jeg ikke lige før. Ja, det er da altid noget, men du ligner altså en, der ikke har dine ben på. Fordi du står med hofterne på scenen, eller på trappen. Hvorfor er jeg ikke en panda? Jeg kunne have været en panda. Ja, du kunne, og så spildte du det bare.
Jeg stemmer på alle dem, der er pandaer. Skal vi stemme nu? Nej. Jeg tror, min spinde går i stykker, så jeg ved ikke rigtig, hvad vi laver. Åh, oh, man. Så må du altså lige virke i næste runde. Ja, det håber jeg da. Ja. What's user's use? Hvad? Hvem snakker hun til? Dig? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvem hun snakker til. Men vi har samme sko, så det er vel egentlig ligegyldigt. Det kan være os begge to. Ja. Jeg har ikke tænkt mig at svare hende. Jeg skal ikke give min forretningshemmelighed og væk, vel? Nej, det skal man lade være med sådan noget. Ja, du vælter hele tiden. Jeg er altså ikke så god. Jeg får revanche i næste runde. Jeg føler, jeg er bedre der. Jeg hæpper på dig i næste runde, så. Jamen, så hæpper jeg også på dig. Men jeg hæpper mest på dig nu, fordi jeg synes faktisk, du er rigtig fin. Synes du? Ja. Det blev sådan nogenlunde det outfit, jeg gik efter, men... Altså, det er meget godt tænkt, at det sådan... At du ikke direkte har dyreprint, men bare har et dyreansigt. Og så er du bare gået totalt pretty girl i den. Ja. Det er meget sødt. Du ligner en chokoladebar. Tak. Hvem? Det er mig. Du kan ikke kalde dig Miss Beduna. Jo. det er ikke før. Det havde jeg helt glemt, jeg havde gjort. Jeg hedder Miss Sofa. Åh, det er flot, dit outfit. Jo, tak. Jeg klædte mig ud som et sofa. Jeg glemte at tage ansigt på. Nej, handsker, vil jeg have sagt. Det er det samme. Det er to forskellige ting, Beduna. Nej, det er det samme. Jeg glemte at skifte hår. Jamen, det der hår er altid pænt. Wow. Yeah. Der er en panda der. Hun er flot. Og en pink panda. Lyserød panda. Nå ja. Oh. Det er altså også en god idé. Jeg kan altså godt lide den panda, der er nede i jorden. Hun var pæn. Jeg så ikke rigtig hende, der var nede i jorden. Jeg stemte på hende, der er nummer to. Sarah, prinsesse, nice fairy. Ja, det overvejede jeg faktisk også. Skal vi stemme på hinanden, eller? Ja, jeg stemmer på dig. Okay, så stemmer jeg også på dig. Okay. Jeg er lidt i tvivl, om jeg skal stemme på pandaen, eller... Ja, det gør jeg. Hov, nu røg hun op. Jeg stemmer også på de to pandaer. Sådan. Men Pink Panda var altså også sej. Men hun har den sorte altså ben. Cool. Ja, det synes jeg også er det med. Men har Pink Panda det? Det har han da ikke, har han? Nej, jeg tror altså, han har lyserøde ben. Ja. På tredje pladsen, der kommer... Det er dig! Nej! Congratulations! Thank you! Så er du også næsten lidt vundet, fordi jeg brugte dit navn. Ja. Og hunden kom på nummer to, og nummer et, det bliver... Sofa! Yes! So... Hallo, gå lige ud med den tekst. Men hunden tager lige alt. Ja, det var lidt tavligt. Wait, what? Og det matcher endda mine vinger. Ja, yeah, nice. Det er lidt sejt. Okay, men jeg føler helt sikkert godt, jeg kan gøre det her bedre. Same. Okay, det næste tema, det er Green Glamour, og det føler jeg lidt, vi har prøvet et par gange. Det har vi også. To gange? To gange, ja. Men altså, det kan jo også være hvad som helst, ikke? I princippet jo. Jeg vil faktisk gerne have min krone og sådan noget væk, fordi nu kommer det ikke til at passe ind. Jeg tror faktisk, og det ved jeg ikke, jeg har næsten lyst til at have den samme kjole på, men samtidig, så vil det være kedeligt, ikke? Jo, lidt. Prøv noget andet. Jeg har købt en kjole, som jeg synes så mega pæn ud, men når man tager den på, så er den bare overhovedet ikke pæn. Åh, øv. Ja. Ja, der er avocadoer. Er der avocadoer? Ja. Åh, det vil jeg have. Ej, man kan sikkert finde noget andet, der er mega fancy og mega glam. En græsplæne. sleeves of roses. Ej, det er grimt. Hvad er det her? What? Det skulle forestille roser, tror jeg, men det er virkelig ikke pænt. Det er pretty. Tror jeg. Tror jeg. Vi finder lige ud af, når jeg er færdig, fordi jeg har sagt det der før, og så har det endt med at blive super grimt. Ja. Så det... Vi venter lige og ser. Hvad, ja, bliver det godt? Bliver det ikke hvad godt? Hvad du prøver at bilde os ind her? Hoho. Jeg bilder ikke. Jo. Jeg er mere til bøfler. Hvad? Hvad? Hørte du også det der? Det lød sådan lidt mærkeligt. Hvad var det? Det lød som om, der var en, der sagde, at personen var til bøfler. Hvad? Det er mærkeligt. Ej, hvem kunne finde på at sige sådan noget? Ja, det ved jeg virkelig heller ikke. Ej, hvor klamt. Jeg var med at putte nogle mærkelige ting ind i mine ører. Det er ulækkert, og jeg vil ikke høre på det. Hallo, mand. Det var dig selv. Hvad? Hvad? Nej. Godmorgen. det var en dejlig lur. Ja. Ja. Okay, jeg skal have noget på mit hoved. Jeg kan se, at jeg er i gang med at lave et outfit her. Det er super dejligt. det var godt. Jeg ved ikke, hvad der sker. Nej, det er ikke mig. er du okay? Nej, det er ikke mig.
Nej. Okay, men jeg tror faktisk, at jeg er ved at være færdig. Hvad? Jeg ligner en baby. Nu går jeg med det ansigt, som jeg havde på, da jeg vandt i min første skønhedskonkurrence, da temaet var Green Glamour. God aften, mine damer og herrer. Velkommen til Royal Universe Pageant. Bla bla bla. Bla bla bla. Bla bla bla. Åh, er det dig, der står med håret der? Jeg føler lidt, jeg kan genkende dig, når det er dig. Mere med mit eget hår? Jeg kan også genkende dig, du er altid så overdrevet. Ja! Der var slet ikke behov for så mange hier der. Nej. Jeg ville gerne skifte hår, men hver gang jeg valgte noget, så blev spillet mærkeligt. Og så turde jeg ikke på grund af det, der skete før. Det er vildt underligt. Oh, det er mig, det er med sofa. Du skal snakke noget med kage. Nej, det er vi gået væk fra, for det gør alle andre også. Jeg er nødt til at være original. Hvilket fremmedsprog vil du gerne kunne snakke? Jeg vil gerne kunne snakke... Oompa Loompa! Nej, ej, det vil være fjollet. Det er for Charlie's chokoladefabrikken. Ja. Yeah. I would like to speak... Oompa Loompa. Sushi. Sådan. Nej, jeg vil ikke speak Oompa Loompa. Jeg vil gerne spise sushi. Eller snak sushi. Snak sushi. Ja. Godt, der styr på det. I eat the moon. Hvorfor siger hun æder månen? Det er fordi, hun er en alien jo. Hun skal ikke spise månen. Så har hun ikke noget sted at bo jo. Beduna? Mm. Har du aldrig fulgt med i geografi? Nej. Ingen bor på Mars. Nej, de bor på månen. Nej. Hvad er din favoritplanet? The moon. Du kan ikke vælge månen. Alien har spist den. Rip månen. Hvile fred, måne. Ah, det er trist. Så er det mig. Hej. Du kan ikke bare kalde dig Miss Beduna. Jeg bliver forarvet over det hver gang. Jamen, jeg kan jo ikke ændre det nu. Jo, du kunne godt. Du kan gå bare ned og lave det om næste runde. Det er mig, der er med sofa. Jeg tiltrækker stemmer ved at kalde mig Beduna. Det er også bare mega tarvligt, mand. Nej. Åh, prøv lige at se, hvor høj jeg er i forhold til dig, men det er også lidt, fordi jeg flyver. Sådan. Ja. Det kan man ikke hedde. Hvad har du gjort? Jeg prøvede at kalde mig Beduna. Sådan. Du ved godt, at Beduna aldrig ville tage sådan en basic outfit på. Der er ikke nogen stor kjole, jo. Det er rigtigt. Så skal vi stemme. Okay. Jeg stemmer på dig. Tak. Og når jeg hopper... Jeg kan ikke stemme på Alien, hver gang jeg trykker på hende, så kan jeg sige Open Journal eller Ask to Trade. Ej, ja. Jeg kan heller ikke... What? Måske er hun ikke med i konkurrencen. Ej, jeg kan heller ikke stemme på hende der. Jo, det kan jeg godt. Jo, man skal bare trykke det rigtige sted, fandt jeg ud af. Jeg har stemt på Alien nu. Det kunne du godt have sagt. Jeg ville have stemt på hende, mand. På tredjepladsen, der kommer Miss... Hvem pokker har puttet muffin i fryseren? Hun er ikke engang grøn. Nej, hvorfor har hun vundet? På anden pladsen, der kommer Miss Galaxia. Hvem er hun? Det er Nadia. På første pladsen, der kommer... Det er dig! Hey! Det er fordi, jeg kaldte mig der Beduna. Ja, det må det være. Kan du se, alien står bare i kæmpe? I kæmpe will creeper, eat man. Your cookies. Okay, min mor siger, at jeg ikke må snakke med aliens. Åh nej, det er alien! Det er alien! Det er alien hele efter! Åh nej! Det næste tema, det er hipster, og det er det dårligste tema, fordi jeg var hipster først. Jeg var hipster før, og hipster blev cool. Ja, det er ikke rigtigt. Totalt hipster. Nej. Du var emo før, hipster blev cool. Ja, det var jeg faktisk. Det kan man godt sige, jeg var. Ej, flyt solen, den skinner i mine øjne. Sådan, der er jeg hipster printet. Jeg ved da ikke, om det er pænt til den her nederdel. Jo, det er sødt nok. Sidste gang, vi lavede hipster-tema, havde jeg så ikke kaptajnhatten på? Det kan jeg ikke huske. Det mindes jeg. Det kunne jeg jo godt gøre igen. Det kunne du sagtens. Men jeg ved helt sikkert, at det ikke er den samme nederdel, fordi den havde jeg ikke. Nej, men der er sådan nogle seje briller. Ej, det er hipster. Det vil jeg have på. What? Det er vildt, det her. Jeg har chokoladehandsker. What? Nej, lad være med at sige, at man ikke kan have de ben på til. Ej, så gider jeg ikke. Okay, det kan man godt. Godt nok. Og det ser faktisk ret cute ud. Det ser lidt mærkeligt ud. Jeg skal ikke have den der animation.
Ej, det kunne godt være, at jeg skulle skifte til den her. Ej, det er lidt mærkeligt. Du er bare lidt mærkelig, jo. Er det hipster at have mundbind på? Det kan da godt være, det er det. Jeg vil gerne have nogle briller, men man kan ikke købe nogen. Ej, jeg skal have en walking pack her. Jeg skal ikke have en standing. Stop. En stop. Stop. Sådan der. Nu har jeg fjernet det. Walk packs. Ej, standing. Jeg skal have det der skateboard væk. Det er så irriterende. Hvad så? Jeg skøjter mig frem på et ben. Ej, du skal næsten se, hvor jeg er. Men er dig, der hedder Beduna Hej? Nej, det er ikke mig. Nå. Jo, det er. Det er dig. Bare se mig. Kan du ikke lige gøre sådan, så du kan se andre? Jo. Hvad laver du? Hvorfor går du sådan? Det er, fordi jeg er hipster. What the fuck? Nå, lige stille. Jeg skal lige se dig. Nej. Hvor har du de der briller fra? Hjulet. Åh, jeg vil også. De er vildt fine. Altså, jeg er ligeglad. Jeg skal gå sådan her. Det er sådan, vi går. Ja, okay. Jeg er altså ikke færdig nu, så du skal ikke forstyrre mere. Jeg kigger ikke. Men nu hvor jeg har kigget på dig, så må jeg heller ikke ændre mere på mig selv. Nej, fordi så kan du bare efterabe. Ja. Men altså, jeg har da ikke lyst til at efterabe noget, når jeg har det her. Det kan jeg godt forstå. Du er vildt fint. Hipster Selina har mega store ben. Hold da op. Hallo, det var min hængekøj, den der, Selina. Du gik fra den? Nej, jeg prøvede at komme ned i den. Eller rettere sagt, jeg stod ved siden af. Selina! Hvad laver du? Det var den måde, jeg går på. Det gør mig stadig glad. Hvorfor sparker du? Er der ikke, der spørger om det? Ja. Hvorfor sparker du? Hvorfor sparker du? Tiden går, klokken slår. Jeg sparker dig i numsen. Du må ikke sparke mig. Nej, det er heller ikke dig. Det er Selina. God aften, mine damer og herrer. Velkommen til Royal Universe Pageant. Og der er en anden, der også har de der briller, men hun har ikke noget ansigt. Det er også bare total hipster ikke at have noget ansigt. Ja. Jeg synes, det er mega tavligt, du bedunder hej. Det er ikke mig. Det er snyd. Jeg kan helt vildt godt lide mit ansigt. Hvad er dit yndlingsfag i skolen? Beduna gør ikke i skole. Cake baking day. Sådan. Se, hvor lidt du ved om skole, mand. Hallo. Hvad mener du med det? Hvorfor er der en, der står og hopper? Det er totalt meget opmærksomhedskrævende. Kig på mig, kig på mig, kig på mig. Jeg kan helt vildt godt lide mit ansigt. Jeg ved ikke, hvordan munden ser ud. Nej. Men det er faktisk meget ægte. Ja. What? Det er mig. Flyt dig det. Jeg, for første gang. Hvis du havde en besked, du ville fortælle verden, hvad skulle det så være? Ja, så er det nu, du kan stå frem og sige, at du ikke er den ægte Beduna. Red bierne. Ja. Beduna. Beduna. Ja. Oh, nej, nu står der i chatten, jeg hedder Trendnik. Ja, det præcis. Nej, det var ikke noget, så. Der kigger man jo ikke. Så er det mig. Det er mig, der er med sofa. Mm-mm. Jo. Beduna, hej. Jeg går her og sparker så fint. Hvorfor har du en gren i hånden? Nej, det er et skateboard. Nå, hvorfor ligner det en gren? Ej, hvor er du tavlig. Det gør det altså. Men det er skateboard. Ja, ja. Men det er altså også hipster at have en gren. Mm. Med sig. Hvorfor? Hende ved siden af mig, hun er sådan lidt emo-agtig. Hun har... Oh my god, jeg stemmer på Ja, hende med kameraet, ikke? Ja, totalt. Okay, men det er vildt svært at sådan vurdere, hvad der er hipster. Ja. Jeg stemmer på dig, men ikke fordi, at du hedder mig. Nå, okay, jeg er hipster. Jeg stemmer på hipster, Selina. Det gør jeg også. Hun har alt muligt hipster på. Ja. Og seje ben. Jeg kan faktisk vildt godt lide dine øjne. Tak. Jeg ved ikke, hvordan munden ser ud. Det må vi lige finde ud af. Men til senere for at se, hvordan trenden ikke ser ud under masken. På tredje pladsen, der kommer... Med sofa, det er mig. Sofa! På anden pladsen, der kommer Miss Ash Isles. Den stemte jeg altså ikke på. Det gør jeg heller ikke. Det var altså ikke rigtig hipster. På første klassen, pladsen, vil jeg have sagt. Der kommer Miss Moos fra første klasse. Fra første klasse! Prøv at se, hun står og vipper med foden. Ja, ej! Det klør lidt. Wow, det er sejt. Ja.
Hey. Altså, hun vipper med foden, jeg vipper med hele benet, og alligevel så er det hende, der vinder. Ej, men altså, det blev super godt, synes jeg. Jeg synes godt, vi kan være tilfredse. Hvad? Der var bare en, der sagde, at de var fan af dig, og så sagde jeg tak. Sagde det til dig? De sagde til dig, og så sagde jeg tak, fordi jeg er dig. Det er ikke fair. Jo. Det er ikke fair, det kan du bare ikke. Jo. Nej. Nu er det... Ej, kan du lige tage den på igen? Jeg var lige ved at lave en sej intro til, hvordan vi skulle afsløre, hvordan du så ud. Nå, undskyld. Jeg finder den lige igen. Og nu er vi så endelig nået til tidspunktet, hvor vi skal have afsløret, hvordan Trendnik ser ud under masken. Hvis du har set med helt hertil, så ved jeg, at du virkelig har lyst til at se, hvordan hun ser ud under masken. Ja. Yeah. Er du klar? Jeg er mega klar. Tæl ned for 3. Og 40. 42. 1. Okay. 3. 2. 1. Bada! Wow. Ta-da! Du har en mund. Ja, det har jeg da. Wow, det var jeg slet ikke sikker på. Jeg ser lidt sur ud. Jeg kunne bedre lide mig med masken. Ja. Jeg kan også godt tage den her. Du smejsede totalt med masken på. Sådan. Wow. Okay, jeg tænkte mig at sidde her og snurre rundt, mens jeg laver en outro. Alle sammen, hvis I godt kunne lide det her, hvis I godt kunne tænke jer så mere, så vil jeg super gerne smide videoen et like og lige skrive det som kommentar, så vi er klar over det. Vi har også lavet en video over på Trendnik's kanal. Det er en helt anden video end den her, og den kan I gå ind og se, hvis I mangler noget at se lige nu. Det gør I. I har lyst til at se det der. Ja, I har. Ja, præcis. Og så håber jeg ellers bare, at I har en helt fantastisk dag, og så ses vi ellers i min næste video. Hej! Åh, gider du lige, mand? Nej. Du står på mit ansigt? Ja. Yeah.